Jeg vil nøjes med at sige det kort. Smitten, den er for høj, og situationen er for bekymrende. Derfor skal vi sætte ind, sådan at vi får kontrol med smitten og dermed med epidemien. Hvis smitten er for høj, når vi går ind i juleferien, så risikerer vi at miste kontrollen over smitten, og vi risikerer også at epidemien løber løbsk, når vi kommer ind i januar og februar. Det må ikke ske. Vi har den her gang årstiden imod os. Og myndighedernes vurdering er det desværre, at januar og februar kan blive nogle meget svære måneder i den her globale pandemi. Derfor vil de landstækkende restriktioner også allerede nu blive forlænget til og med 28. februar 2021. Det gælder blandt andet forsamlingsforbuddet, opfordring til at arbejde hjemme, krav om brug af mundbind eller visir og restriktioner i forhold til restauranter, detaljhandel med videre. Det er de restriktioner, vi allerede kender og har levet med i efterhånden et stykke tid.